som et fortællende væsen, så kan det jo være meget svært samtidig at have adgang til sig selv. Altså at have adgang til de plots, som man hele tiden producerer. Bevidningen har vist sig at være en god metode til at gøre, at man får øje på det, og dermed også får øje på det andet. Så er det jo den her, vi skal have fat i. Vi skal både nu høre lidt om den, høre noget mere om den, og så skal I have mulighed for at træne det sammen. Velvidende, at der er jo nogle af jer, der allerede har beskæftiget sig ret nøje med det her. Læg mærke til, ude i den hvide marken, der står der noget om, hvorfor bevidningen ligesom bliver ved med at være så centralt placeret i arbejdet med det narrative. Fordi den styrker den anden, altså metoden styrker den anden, fordi den gør fortællingerne rigere, ligesom vi hørte lige før omkring fortællingens funktion. Læg også mærke til, at de fire faser, som jeg kommer til at snakke om, de fire trin, de er ligesom at dele ind i to. Der er en overskrift her og en underskrift her, nemlig det første omkring at lytte nøje, og det andet at give sig til kende. Det er et levn helt tilbage fra, da Michael White startede med at udvikle bevidning, at vi kan være sammen om det her, vi mødes i fortællinger. Og på den måde så bliver bevidning til et meget stærkt udtryk for anerkendelse. Altså en systematisk tilgang til at praktisere professionel anerkendelse. Og de fire trin, især i starten, hvor man gør sig fortrolig med metoden, hjælper til at sikre, at det kommer til at ske. Med det eksempel, som jeg havde tidligere, der var jeg jo coach, og ligesom pludselig lagde nogle bevidnende elementer ind i coachingen, som var med til at skabe det næste hvad skal man sige, niveau i samtalen. Det er noget, som giver muligt kvalt træning, indtil at man har god fornemmelse af det, jamen så kan man så vidt muligt prøve at have en med og arbejde med bevidningens fire trin. Lad os prøve at kigge på de fire trin. Det handler altså om anerkendelse i en narrativ tradition. Det første, som er meget tydeligt, når man går i gang med bevidningen, det handler om lyt nøje. Og det er helt bogstaveligt og helt konkret en tekstnær lytning til det, der er blevet sagt. Det er det første trin. Lyt nøje, står der, og der står genfortælling. Så hvad bliver sagt af den, som man lyttede til? Her der taler vi altså om en tekstnær genfortælling af det, der blev sagt. Nogle bærende nøgleord, nogle bærende nøglesætninger, som man giver tilbage ved, når man bliver interviewet som vidne, som bevidner til fokuspersonen. Når jeg understreger det her med at lytte nøje til nøgleord og til nøglesætninger, så handler det om, at den form for lytteteknik jo lyder tilforladelig, men for mange faktisk kan vise sig at være lidt vanskelig. Det er sådan, at vi ofte lytter til det, vi tror, der bliver sagt, i stedet for det, der bliver sagt. Derfor så er anbefalingen, specielt i starten, når man arbejder med det her, at alliere sig med et stykke papir og en pen og skrive disse nøgleord og nøglesætninger ned. Egentlig skal man som bevidner faktisk kun fokusere på den opgave. Altså at skrive nøgleord og nøglesætninger ned, sådan at man er i stand til at genfortælle det, når man bliver spurgt. Fordi ideelt set, så er det sådan, at man vil blive interviewet i sin bevidningsrolle efterfølgende. Så derfor så er det det her, der er fokus på. Resten, det får man for så vidt hjælp til. Det er jo det første trin. Det næste trin bliver kaldt intentioner i den slide, som I har fået tilsendt, eller billeder. Billeder i citationstegn. Når man har genfortalt nøgleord og nøglesætninger,
så viser det sig, at man i den genfortælling får en stærk oplevelse af, hvad er det, der er vigtigt for fokuspersonen, hvad er det, der er på spil, hvilke billeder giver det mig af, hvad denne person kæmper for, hvad der ligger denne person på sinde, hvad fokuspersonen brænder for eller ønsker sig, eller hvad det nu er, emnet er. Så det er altså den del af anerkendelseslytningen, hvor vi får det intentionelle frem. Så der er en intention, der er et ønske, der er nogle værdier, der er noget at kæmpe for i den beretning, som vi har været vidne til. Det er det, man lægger til beretningen her, som bevidner i den anden, i det andet trin. Det kan man jo gøre selv i direkte forlængelse af nøgleordene, altså nøgleord. Det giver mig et billede af, at her er der en person som sådan og sådan. Men det bliver endnu bedre og ofte mere stramt, hvis der er en, der interviewer det frem. Sådan at man udelukkende har fokus på genfortællingen, og så får man spørgsmålet. Hvilke intentioner er der ude at gå her? Hvad er vigtigt for fokuspersonen? Det er de første to trin. Det er altså den første halvdel af bevidningen. Det, der så var unikt omkring Michael Weiss' udvikling af den her metode, det var, at man helt eksplicit, helt konkret lægger sig selv til. Der kommer altså en anden fase, trin 3 og 4, i bevidningen, som er meget afgørende. Vi mødes i fortællinger, vi kan berige hinandens liv. Oftest kaldes trin 3 for resonans. Resonans er et musikalsk ord. Det er strenge, det slår an i mig. Der er noget, jeg kan genkende i det, den anden fortæller. Altså, at det her, det slår noget strenge an i mig, det mindede mig om noget, der var noget, jeg kunne genkende. I mit eksempel med lederen, der overvejede en mulig fyring af en administrativ medarbejder, der var der to forskellige typer af resonans, som jeg kunne aktivere hos mig selv. Den ene resonansstreng, der blev slået an, handlede om nogle erfaringer med opsigelser, som havde fungeret vældig godt, og nogle opsigelser, som ikke havde fungeret så godt. En af de ting, som gjorde indtryk på hende, det var, at fordi at man kunne lide personen, en person, jeg rigtig godt kunne lide, jamen, så blev der vist nogle hensyn i opsigelsesprocessen, som egentlig ikke var hjælpsomme. Det var noget af det, hun kunne bruge. Den resonans, som guidede hende i en anden retning, handlede om en administrativ medarbejder, jeg selv havde haft i team for år tilbage, som var ved at blive til en medarbejder, der havde svært ved at lykkes. Men da jeg fik øje på, hvad det var for nogle særlige kvaliteter, der gjorde sig gennem hos hende, så fandt vi et sted, hvorved hun kunne finde vej og få øget mulighederne for at lykkes. Og det var det, der ligesom blev hendes arbejdsprogram efter min coaching. Kunne hun lave en sparring, der bragte medarbejdere et andet sted hen. Så i stedet for enten eller, så bliver det til et år. Det er selvfølgelig noget af det, man håber på, kan ske i mødet. Men der er altid noget, som kan resonere, som man kan genkende. Det, som er, hvad skal man sige, logikken i det, det er, når man har lyttet nøje, når man har sagt, hvad det er, der er vigtigt for fokuspersonen, så er der grunde til, at man er i stand til at få øje på det. Og de grunde, de resonerer med ens egne erfaringer. Dem prøver man her at deles om og deles med i den her form for bevidning. Vi er altså sammen. Det, der så er det fjerde trin, det bliver kaldt bevægelse. Man kan sige, at vi er her for at lære noget. Vi er her for at udvikle noget sammen, eller skabe en ny vej, eller komme fri af en fastlåsthed, eller bare få et perspektiv på, at det her er en god vej at gå, eller er noget andet muligt. Ideen er, at når man har delt om de her erfaringer og genkendelsen, og måske beskrevet noget fra ens eget liv, som ligger et helt andet sted, end det, som fokuspersonen havde på hjerte, så kan der ske noget, en bevægelse, enten en bevægelse hos mig selv, som bevidner, altså, at det har bragt mig et sted hen. Det kunne være, at jeg fik
genkaldt en stolthed over en administrativ medarbejder, som jeg fik hjulpet på vej. Altså, at det var det, jeg ligesom sluttede af med at sige, jamen det var jeg glad for, det vil jeg gerne sige tak for. Bevægelsen kan også foregå ved, at man beskriver en udvikling, man allerede har set hos fokuspersonen, bare i de indledende trin. Så der er et eller andet her, som bliver muligt at prøve at sige, at har været anderledes, eller er blevet anderledes. Når vi snakker om resonansen, og især om bevægelsen, så skal man kun lægge det til, når man kan det. Det er vigtigt, at det udgår fra en fornemmelse af, at det her det er oprigtigt, det er noget, jeg gerne vil sige. Man skal altså ikke forgøre det, eller man skal ikke forstrække sig i det. Man skal bare prøve efter bedste evne at tilbyde det til den andens udviklingsarbejde. På den måde så er man igennem de fire trin, og jeg vil ideelt set have blivet interviewet om det, så vender intervieweren sig mod fokuspersonen og spørger selvfølgelig, hvad har det bragt?